Hej, og velkommen til Den Dumme Blondine. Er det bare mig, eller er den bare lidt hård? Altså, jeg tror måske, at du skal skrælle skralden først. Nej, man spiser den sgu da. Sådan her. Nej, man spiser den, når man har skrællet skralden først. Nej, man gør sgu da. Jo, man gør. Du er sgu da mere plummet end jeg. Au, for fanden mine tænder. Jeg tror, jeg skal til tandlægen eller et eller andet. Så bliver du nødt til at få tjekket ud, ikke? Ja, det er tandlægen. Så får man tjekket ud. Hold kæft, hvor er det. Jeg snyder hende til det. Den vejen. Du skal bare ud på toilettet. Og toilettet, det ligger altså lige heroppe. Hey! Det var hun sparkede mig. Jeg skulle da være ude. Og så Case, du er også blondine. Hallo Mila! Der var sgu ikke en tandlæge. Var der ikke? Ej, så må den have lukket. Jeg tror, du skal ned i busken. Det ved jeg ikke. Op på Nordpolen. Altså, det ligger lige derovre. Nordpolen, jeg skal nok lige bruge min slange. Okay, jeg tror, det er afsnittet fra Den Dumme Blondine for i dag. Ja, så vi ses igen, YouTube.